Velkommen tilbage til Follower Farmer. Vi er nu i midten af oktober. Det er aften. Jeg er ude og sprøjte raps her, som I kan se. Men her midten i oktober, så er sæsonen jo ved at være forbi. Så er det jo oplagt lige at bruge lidt tid på at evaluere, hvordan sæsonen er gået. Så det tænker jeg, at vi kunne gøre i den her video. Men jeg skal lige have sprøjtet noget raps her. Noget med Lamdex og Belcar for bredbladet ukrudt og rapsjåloppens larver. Så det får jeg lige gjort her i aften. Når vi nu er i rapsmarken her, vil jeg også lige gå ud og kigge på den. Fordi det er desværre en af de ting, som ikke gik så godt her i efteråret. Altså det her er vi står faktisk lige i en avling her. Det er en okay plet her. Men som I kan se, så er det virkelig spredt fremspiring. Og derfor tør jeg også kun at sprøjte med 0,25 Belcar, fordi de mindste planter her, de har kun 4 blade. Der er selvfølgelig nogle store nogen, og så er der nogle små nogen, som simpelthen ikke spirede. Vi fik først regn den 8. september, så ja, det blev ikke så godt. Men jeg sprøjter lige lidt videre. Så er det næste formiddag. Jeg er måske lidt klatret, fordi jeg endte med at sprøjte hele natten, eller det meste af natten. Men jeg lovede jo lige, at vi skulle evaluere årets høst, så vi kan lige gå rundt og kigge her i grundlaget. Så er vi kommet ind i grundlaget her, og som I kan se, så er rækgræsset faktisk væk. Men oppe i de der gamle plansiloer der ligger der stadigvæk korn. Og jeg har også korn ude i amerikanskilerne. Høsten gik jo fremragende, må man sige. Alle afgrøder stort set. Og når vi nu står og kigger her på rækgræsset, så er det jo noget af det, jeg har afleveret. Det var meget heldigt, for så kan jeg få min snegle ind. Men rækgræsset, det gav 1900 kilo for en sort, som normalt giver 1200 kilo, så det er jeg rigtig tilfreds med. Men der er en lille sjov ting med det her rækgræs, som vi lige kan snakke om. Vi går lige op, hvor det skete. Så er vi kommet herop i marken. Altså ikke fordi det giver så meget mening at kigge på den nu, men for nu er jeg så ved her efter rækgræs. Men lige præcis i det her sprøjtespor herude, der lavede jeg et ufrivilligt forsøg, kan man sige. Fordi der var nogen, der skulle komme og filme mig, mens jeg sprøjtede, så jeg ventede lige med at sprøjte en omgang her, da jeg vækstregulerede. Og det kunne man altså tydeligt se til høst, fordi den omgang, den lå ned i forhold til resten, som måske stod lige i overkanten op. Men altså, vækstreguleringen, den virker i hvert fald klart bedre, jo tidligere på dagen, der bliver sprøjtet, kan man konkludere ud af det her forsøg. Og jeg vil også sige, i år var det i hvert fald en fordel, at det var vækstreguleret hårdt, fordi man kunne se på udbyttemåleren, at den omgang der, den gav væsentligt mindre end resten. Så det var jo meget sjovt. Altså nu lavede jeg jo også mange andre forsøg med vækstregulering i år. Men det var ikke lige året til vækstregulering, fordi alt korn stod jo op, så man fik ikke rigtig noget for de der forskellige behandlinger. Men nu må vi se, om jeg skal lave nogen næste år igen. Og hvis vi lige skal vende høsten generelt, så gik det jo helt fantastisk. Altså, rapsen især var jo helt exceptionel med 6,1 tons, som jeg har afleveret. Og det skyldes jo nok både, at året var helt fantastisk, og at det var en jomfrumark. Men altså, ja, det har jeg aldrig prøvet før. Viden, det er sådan lidt mere blandet. Der er jo andenårsmarker, som kun giver 8,5 tons. Og så er det førsteårsmarker, som giver 12,5 tons. Så der er virkelig stor spredning, men jeg vil være skuffet, hvis vi ikke i gennemsnit når over de 10 tons. Altså det understreger også bare det der med, at man skal have styr på sit sædskifte. Nu bliver jeg tvunget til at have nogle flere andenårsmarker i år, fordi jeg har overtaget noget forpakning. Men fremover så har jeg kun førsteårsmarker, og det er også derfor, jeg godt kan lide det der med at have et system, hvor man ligesom har styr på, hvad der skal være årene efter. Så ja, men
De andre afgåede hav og byg og så videre har jeg ikke afleveret endnu, så det ved jeg ikke helt. Men det ser da lovende ud. Nu har vejret i høsten jo også helt fantastisk, men det var altså en kæmpe sikkerhed at have den der, for mig nye majtasker med stor kapacitet. Det er jeg virkelig glad for. Så hvis det bliver et besværligt år, at man så også kan få høstet i tide. Men ellers så vil jeg sige, at jeg holder fast i min gamle maskinstrategi med de her gamle traktorer her. Og generelt gamle maskiner. Man kunne jo nemt blive fristet, når nu priserne er gode og udbytterne er høje, at man løber ud og investerer, for at man kan sikre sig høje udbytter de næste år. Men dels så tror jeg ikke nødvendigvis på, at nye investeringer gør, at man får højere udbytter. Sådan generelt. Det skal jo være noget specielt, der ligesom skal gøre det. Og dels så er jeg virkelig bange for det der med at binde sig til højere omkostninger, hvis nu tiderne bliver lidt trange igen. Så derfor prøver jeg ligesom at holde fast i min maskinstrategi med ikke at investere alt for meget. I øvrigt var det rigtig sjovt at se de der udbyttekort, som den majtaske kan lave. Altså dels så kan man jo lære noget af det, men dels så er det også især vigtigt i år, hvor man skal udtage noget brak. Så derfor har jeg siddet og studeret de der udbyttekort meget nøje for at se hvorfor nogle hjørner og kanter man skal tage ud, og hvad man ikke skal tage ud. Fordi det giver for godt. Nå, men jeg må hellere runde af. Jeg skal ind og passe mit rigtige arbejde, mit dayjob. Altså her fra 1. oktober, der er jeg jo fuldtid igen på universitetet. Men det har været sjovt at være med. Lidt tokrummende at se sig selv filmet, men sjovt har det været. Men det kan være, vi ses en gang. Hej hej.